Så er klokken 3:47 søndag morgen. Og vi er sådan set parate til at tage imod Klintholm Havn til en lidt blandet vejrudsigt. Men når nu man får lov til at tage 2 dage afsted, så bliver man sgu også nødt til at tage chancen. Der har lige været Klintekop fredag og lørdag. De har haft lidt hårdt vejr, men der er blevet fanget nogle fine fisk alligevel. Vi satser på, at de ikke har fanget alle sammen, og at vi lige kan snuppe på rigtig fine her søndag og mandag. Så er vi kommet på Møn. Skal lige tanke lidt her. Der skal jo noget juice til. Der er lidt vej nu. Så er vi skulle lige ved at være der. Jeg har fået melding fra gasten om, at der ikke er ret mange både dernede lige pt, men der har jo også lige været Klintekop, og så har der været klubtur til Bornholm hele ugen. Solen er ved at stå op derude i det fjerne. Der er lige omkring frysepunktet. Og indtil videre, så ser det faktisk rigtig godt ud, selvom vejrudsigten den har været meget svær at finde ud af. Men vi satser på, at vi skulle have nogle laks. Der har fanget rigtig gode laks, har jeg hørt. Det er jo fantastisk. Per, der er lidt mere end 2-3 trollingbåde hernede, som du sagde. Ja, det er for helvede også. Han har jo kamera på, så han satte jo kamera op i går. Der går ikke lyd på, men han har det fandme på kamera, der står og fejder. Ja. De fås også i orange. Er du sikker på, at hun ikke sagde redningsvest og ikke trafikvest? Driller var. Jamen for helvede, Per. Du vil have han på. Du vil jo drilles, mand. Hvorfor hun så ikke købt en, der passede dig? Jeg vil sikkert slå. For helvede, mand. Det. Du har lavet det. Det kunne man ikke se. Lige her, når jeg slår din rekord her. Kan du se den her? Ja. Så, og så kommer der en torsk op. Er du klar? Ja, vi er klar. Hvad så? Er du tyngde på den? Nej. Lige nu følger den med. Se den derude. Du skal nok lige sætte den i lidt længere fremad igen i gear, for ellers så går den over i planerboardlinjen nu. Ja, det er fint. Det er ikke torsk. Er den inde i Ja, det tror jeg fandme. Nej. Jo, den er inde og rode med alle de liner. Det gør vi. Tager du ikke nettet? Jo. Nej, det skal jeg ikke. Nå. Jeg er bare... Den er ikke klar endnu.
lige. Så bare ind under. Ja. Ind under op. Oh, hvad er det der? Hvad? Hvad er det? Hvad er det? Det er ikke en... Hey! Jeg tror, jeg har slået min rekord. Hvad? Det er ikke lige så stor som min. Jo, den er større. Nej! Det er ikke søsyg mere. Er du ikke søsyg? Nej. Åh, kæft, det var godt, mand. Nøj! Fuck, den er stor, mand. Ja, det er den godt nok. Og bliver den sur på dig. Krampe den lige. Ja. Jeg slår lige hul i båden. Ja. En stor Christian, mand. Ja! Nej, det kan være, det er sådan noget her, vi skal have på nu. Se lige der, hvor der kommer ud af munden på den. En tobis. Hvad fanden, hvad fanden, Men det er downriggeren. det var downriggeren, ja, det var det. Det er 10 kilo. Ja. Ah, det er i hvert fald en fin fisk. Fandme en okay fisk, helt sikkert. Jeg smider lige det her net op. Jeg gør det, så ser vi lige, hvad fanden der sker her, mand. Totalt kaos. Det skal vi så lære, at vi skal ikke bare tage farten af. Nej, det er det heller ikke. Den er slet ikke over 10. Hvad siger den? Jo. 46. Men er det ikke sådan en lås, der låser den her? Eller hvad? Det er en 8. I hvert fald. Ja, den ligger på... Den ligger nok på 8,5. Deromkring. Fandme godt, mand. Det skal du. Ja. Så jeg kan høre, at jeg kommer ned ad en trappe. Så står hun over ved sin mor og gamle. Nå, du vil være der, eller hvad? Er du klar, bådsmand? Ja, nu skal du kraftedeme med tæt på. Ja, ja. Bare tættere på. Du skal ikke tage farten af, så kan du ikke styre lige nu. Lidt mere fart på igen, tror jeg. Og så... Ja. Ja! Og så lige ud, fart. Eller lidt mere. Ej, nu er den der. Fint. Dygtig! For satan, mand. Jeg kan ikke bruge tiden på sådan noget pisse her. Nej, vent lige lidt med at sætte i gear. Jeg skal lige have linen op, så jeg ikke kan gå i skruen. Du tager lorte. Hvad er det for en? Det er den der. Jeg tager de andre. Skal du hellere tage den stang der nu? Ja.
30 fod uden, mand. Det håber jeg da ikke. Har du slet ikke noget... Har du fået noget lignende? Overhovedet ikke. Jeg er ude på 260, ja. Der ikke er noget i vejen overhovedet. Og det er tæt på 13-kubusmærket. Ja, stort set oveni. Interessant. Ja. Det er helt godt. Nu ved jeg godt, der kunne være på gang, så tror jeg godt, jeg ved, hvad den er. Jeg prøver igen. Hvad er det, der hugger på, Christian? Ja, det kan jeg ikke huske, hvad der sidder på den der. Det er jo... Er det den der amerikaner? Nej, det er det ikke. Tobi kommer, tror jeg. 60 grams. Selvfølgelig. Vi sejler hjem. Vi tager den op på siden af båden, ikke? Jo. Det ser ud til det, bestemmer. $130. 30? 130. Jeg er ikke færdig endnu. Hvor er det irriterende, Per. Men det er fedt. Man vil lige oven i 13 kilo på det. Du har bare lov til at øve det. Det er stadig i hagen, eller? En 5 kilo sovs i hagen. Jeg er målløs. Jeg er fuldstændig målløs. Du er svag. Ja. Ja. Fandme med mig godt ud.
Har du den? Ja. Åh. Det er lidt mere end nogen kilde, min mand. Øj. Undskyld. Jo, så længe han er fanget på min båd. Hvor har du klokkedrengen? Vil det selv, eller skal jeg snart komme ind? Du må gerne kaste den ene på skanen. Satan. Ja. Det var svært. Det var meget svært. Ja, mega svært. Men du fik en chance til det.
Už to bude opadat jako včera.